Ja, tak. Det er lavvandet 2 gange om døgnet og højvandet 2 gange om døgnet. Det påvirkes meget af solen om månen og tyngdekraften og tiltrækningskraften. Jorden og månen og solen har alle sammen noget med tidevand at gøre. Når solen, jorden og månen står på linje med hinanden, bliver tidevandet meget kraftigere, og det kaldes en springflod. Nå, ja, det var det. Jeg skal fortælle lidt om årstiderne, jævndøgn og det korteste. Og så den 21. juli, så er der sommersolvæv, hvor vi har årets længste dag. Og til sidst et til jævndøgn i efteråret, 23. december, hvor dagen og natten er lige lange. Sådan der. Og så den 21. juli, så er der sommersolvæv, hvor vi har årets længste dag. Og til sidst et til jævndøgn i efteråret, 23. december, hvor dagen og natten er lige lange. Sådan der. Ja, og så drejer jeg. Solen ligger om. Sådan der. Og så er vi nået til et jævndøgn igen. Ved jeg skal fortælle lidt om årstiderne, jævndøgn og det korteste og længste dag. Den 21. december har vi årets korteste dag. Det kaldes vintersolvæv. Så er vi ved et jævndøgn den 21. marts, hvor dagene er lige lange. Dagen og nat er lige lange. Og det handler meget med, hvor solen er, og hvor jorden er. Som på ekvator, hvor der er det varmeste sted på jorden. Lige ved ekvator, og så drejer vi det. Efterår. Ja, det var det. Så, og det er spændende. Okay, når det er sommer, har vi så årets længste dag. Og Og så den 21. juli, så er der sommersolvæv, hvor vi har
årets længste dag. Og til sidst, et til jævndagen i efteråret, 23. december, hvor dagen og natten er lige lang. Sådan der. Ja, tak. Det er lavvandet 2 gange om døgnet og højvandet 2 gange om døgnet. Det påvirkes meget af solen og månen og tyngdekraften og tiltrækningskraften. Jorden og månen og solen har alle sammen noget med tidevand at gøre. Når solen, jorden og månen står på linje med hinanden, bliver tidevandet meget kraftigere, og det kaldes en springflod. Nå, ja, det var det. Ja. Jeg håber, jeg deler jer op i 2 hold. Sådan så du og Patrick får lov til at lave jeres film for jer selv. Og så får Rasmus og Victor også lov at lave en for sig selv. Så vil vi se, hvis der bliver bedre. Ja. Patrick, han har heller ikke